godt, skat. Nå, det var så Jytte sidste tur. Så hun svømmet. Ja, det er dejligt. Det gør til Jytte tit, det er dejligt. Jytte bliver lige her. Så skal bare se. Så. Ja. Ej, der er bare de der lorte alle vejen. Det er pisse i tænde. Jytte bliver her, skat. Og nu kan Jytte godt finde på at skride, fordi hun synes ikke, der er særlig fedt at få på. Men den er lidt komisk. Ja, den er lidt komisk. Jeg snus til den. Og nu er jeg så dejlig. Men vi kan bare ikke have nogen lorte med. Nej, vi skal ikke have nogen lorte med. Jytte, stop. Tak, skat. Men hun er bedåren, er hun ikke bare overskrevet. Du er så sød i den, skat. Og så fin, mod. Så fin. Og så beder jeg om det ene ben. Tak for det. Og det andet ben, den hedder en Sicaro, denne her. Den koster ret mange penge. Jeg har fået den i gave af en sød dame. Men man kan også godt få dem i en, måske en lidt dårligere kvalitet. Men den er guld værd. Jytte, løft dit ben, tak. Sådan der. Den er guld værd, fordi at, når Jytte har fået denne her på, så går der cirka... Så går vi hjem, og så en times tid efter vi er kommet hjem, så er Jytte tør. Hun er knastør indenunder den, og det er skide godt. Nu har vi slutningen af april, ikke? Men der er faktisk sneet lidt og alt muligt. Så derfor så er det jo stadigvæk ikke blevet varmt. Så det er meget godt for hende også ikke at gå og fryse, når hun er gigt. Og der er mange hunde, der er gigt. Og det er pissegodt. Men hun er ikke glad for ikke så meget der. Der er en lille lynlås her. Sådan der, skat. Og du ser godt ud, skat. Ja, men du kan ikke så godt lide, for jeg tror ikke, hun kan høre. Så gør sådan med ørerne, ikke, Jytte? Vi tager ørerne ud. Sådan, skatter. Og så tror jeg lige, at Jytte, hun skal over skide på vores skidested herovre. Og så er vi pik og patter, vi er dem, der er strøget. Ikke, Jytte? Kom, skat, så smutter vi. Hej med jer.